Hej, jeg hedder Line Jensen, og jeg er 19 år gammel. Så daglig spiller jeg fodbold i Fortuna Hjørring, og jeg spiller også på det danske A-landshold. Line, som A-landsholdsspiller, hvordan er det så at være med i Danish Cup? Jeg synes, det er sjovt, og det er en turnering, jeg gerne vil opleve, og jeg har aldrig vundet en turnering, så det er det, jeg går efter i år, når nu var det mit sidste år, jeg kan få lov til at være med. Så for at opleve de andre lande og de andre kulturer, så det er kun spændende at være med. Line, fortæl os lidt om din landsholdskarriere. Jamen, jeg startede med at spille fodbold, da jeg var 7 år gammel, og så er det ellers gået ret hurtigt. Og da jeg blev 17, kom jeg på U17-landsholdet og videre på U19-landsholdet, og i alt har jeg spillet 53 ungdomslandskampe, og nu er jeg så på A-landsholdet, hvor jeg har spillet 8. I 2009 der vandt du talentprisen herhjemme i Danmark. Hvad betyder sådan en pris for dig som fodboldspiller? Og det er en stor pris at modtage, og jeg var ret stolt for at modtage den. Og det kan kun give et skulderklap, når man modtager sådan en pris. Og få lidt anerkendelse, det er også kun godt som fodboldspiller. Så det har været en rigtig stor ære for mig at få sådan en pris. Men at få sådan en pris, det betyder også, at der har været nogen omkring en, som har gjort en stor indsats. For eksempel som Fortuna, jeg spiller i. De har betydet rigtig meget for mig. Det har gjort, at jeg har udviklet mig som fodboldspiller, og også derfor, jeg spiller på landsholdet i dag.